og velkommen til min klinik her, den ene af mine 2 klinikker. Jeg er utrolig glad ud fra mit hjerte for at få lov til at hjælpe så mange mennesker, som jeg gør med råd, vejledning, helbredelse af forskellige art. Nogle af de ting, jeg arbejder med, er hudlaseren. Jeg har den her laser, der er rigtig god til, hvis man har smerter af forskellige art. Det kan være ryg, knæ, noget i den retning. Så har jeg ScanLab'en, der er rigtig god til, hvis det er noget i musklerne, hvis man har, det kan også være omkring knæer, at man bruger begge dele, så man bruger både ScanLab'en og laseren sammen. Når jeg arbejder mere esoterisk, så bruger jeg min egen helbredelse inden fra min healing. Jeg bruger nogle punkter inde i hænderne, vi kalder Laogong-punkter. Jeg bruger meget tit krystaller. Jeg bruger lyd. Jeg bruger klokker. Jeg bruger magneter. Jeg bruger fjer. Jeg underviser og fortæller meget om blomstermedicin og forskellige ting, man kan lave af f.eks. meditation og forskellige øvelser. Så vi bruger også tit Awasoma. Jeg bruger tit sådan noget som salvie til at rense af med. Men det kunne også være alle mulige andre former for dufte, så forskellige former for aromaterapi bruger jeg. Så jeg håber virkelig fra mit hjertes dyb at få lov til at hjælpe dig til at også give dig et bedre liv, så du kommer til at være den, du har lyst til at være, og leve et godt magisk liv der, hvor du er. Så alt det bedste, og håber at se dig. Ha' det godt. Hej hej.